Sådan et billede som det her, det er jo flot komponeret. Det er jo verdensklasse. Og et spændende billede her, som hedder Gæster på gården. Det var Albert Bertelsen. Jamen, han kunne jo male det hele. Du kan prøve at se et billede her fra 91. Flot komponeret og masser af struktur og masser af stoflighed og masser af farve. Og, altså, du kan se på det til dommedag. Altså, det er stadigvæk et godt billede om 200 år. Det er et smukt billede. Det er også Albert Bertelsen. Det her mellemværende, det er fra 1971. Og der er jo masser af symbolik i sådan et billede her. Han står alene, og ja, hvad sker der lige? Et interessant billede. Masser af de her billeder kunne sagtens være på museer rundt omkring, og i fine samlinger, både i ind- og udland. Albert, han er fra Vejle, og bor hele sit liv i Vejle, og dør også i Vejle. Ja, det er jo malet her i byen. Måske har han lavet en skitse, da han var på ferie i Færøerne eller Norge, Frankrig. Men de fleste er jo nok lavet der i byen. Og et billede her til sidst fra Aftenlys på fjeldet, Norge 1977. En klassiker. Du får et godt billede, som er uforgængeligt. Altså, det er jo sådan et billede som det her, det er jo flot komponeret. Det er jo verdensklasse. Der er altid noget på hylderne, kan du sige. Det er jo kunst nok. Og det er altid et eller andet, man kan sikkert handle om.